Okay. Skal vi ikke have fjernet det? Jo, det skal vi. Så, nu kan vi godt begynde at sætte den på igen. Også den anden. Du er syg, den. Sæt din mor også i går. Jeg vil næsten med med, at I skal over 2 meter for at komme ind. Hvorfor elsker du vores drømme? Ej, vi skal sgu da gøre det der med en blyant. Så sætter bare blyant det op, så det var et. Eller kæft, vi køber verdens sygeste burger. Lad os vi tage os. Må jeg lige spørge, hvis ikke ved det ikke, hvad klogt spiller ned? Skal vi ikke bruge Kevins idé at gå ned på biblioteket? Bingo! Altså, jeg synes, vi skal bruge Kevins idé. Altså, nu snakker for helvede. Jeg tror, at de knækker sammen. Hvad med klodsmøder? Ja, de knækker sammen. Nej, de knækker sammen. Det kan vi. Jeg tror, at det var meget vægt for at spille på sådan noget pap. Jeg tror, at vi skal sætte... Men hvorfor bruger vi Kevins idé? Gå ned på biblioteket og Hvor hente er du for mange bøger at låne? Kevin. Jamen, bare låne en bog, jo. Ja, og en bog gør jo næsten ikke noget. Jo, hvis du tager nogle af bare 20 bøger, jo. Sådan en bog der. Bullshit! Den gør noget. Sæt den der på. Skal vi ikke have en af de der... Nå, måske skulle de her være nederst. De her store. Ja, det skulle det jo faktisk. Og vi skal også sætte nogle ressourcer på. Men man kan godt tage... Ja, men hvis er Bibelen ikke størst? Det kan godt være faktisk. Nej, den er ikke længere. Der mangler faktisk en rolig ved siden af. Jeg har en bog mere. Okay. Sådan. Men så har jeg skal sætte det hele op igen. Ja, det der video. Ja, de røv kom lige med. Først? Skal man tegne en skov?